Hej og velkommen til denne her video. Det her det er dag 6 på vores rejse til Mallorca. Vi er på vej ned og skal have noget morgenmad lige om lidt. Og derefter vil vi ud og køre en tur, blandt andet op i bjergene. Så det er egentlig bare det, der er planen lige for nu. Jeg er nu lige taget ud til Mallorca Fashion Outlet, som vi også var ved i fredags.
Det er nu blevet eftermiddag, og nu vil vi gå ud og finde en restaurant og så få noget at spise. Vi er nu lige kommet tilbage på hotellet efter at have været ud og spise, og nu vil vi egentlig bare lige slappe lidt af her på hotellet. Jeg vil egentlig bare afslutte dagen her og sige tusind tak, fordi du har set med i den her video. Husk at like og abonnere, og ellers ses vi bare i min næste video. Kan du have det godt?